Jeg siger det bare. Du burde allerede have fået quadro kill nu. Du lå langsomt. Åh, Peter. Jeg er så på vej, så du kan tro, at på vejskab, men på vej er på vej. Du er helt oppe i vores base. Ej, jeg lever bare. Peter, kom herhen. Ej, Oliver, Oliver. Bøst ham, Oliver, bøst ham. Bøst ham. Eller Oliver, hvis du får dig selv slået ihjel, ikke, så bliver jeg virkelig sur, fordi jeg slap væk fra det der. Noget problem. Han dør nu, Oliver dør. Wow, Oliver, det der, det havde du altså ikke behøvet. Nej, men det vidste jeg jo ikke. Kom nu, heal, heal! Jeg har ikke heal. Ej, så er du da også nu. Det er for dårligt, Mads. Nej, hvor er jeg dum! Jeg havde ikke set, jeg havde brugt Shirelias lidt før, ikke? Og så havde jeg ikke set den at komme op igen. Eller jeg ved ikke, om den var kommet op lige efter at døde, men... Så tager vi da bare dig. Det der ult, det er virkelig bare så gæld. Jeg skal nok tage ham. Så er lige det korte ultimate, på grund af at jeg stunner ham. Ja. Uha, jeg har mere top. Jeg predicted, at jeg ikke ville dø der, det var derfor jeg stoppede min analytik. Wow. Our instincts are razor sharp. 60 liv, 60 liv. Eller skal jeg ikke have mana måne? Min calculations, de var lidt forkert. Hvorfor kalder du den for mana måne? Jeg ville overleve med 10 liv, men jeg overlevede med 60, så det var sådan lidt ved siden af. Hvad skal jeg have et efter blodfester? Jeg spurgte, hvorfor kalder du det for en mana måne? Vintage. Fordi jeg synes, det er et sjovt navn. Mor har et sjovt navn. Dina! Køb en blodfester til. Faktisk ikke sådan noget specielt sjovt. Hvorfor fanden gør du det der, når jeg er på vej tilbage? Vi tager Dragon, kom. Nej. Jeg warder. Nej, jeg gider ikke Dragon. Jo, kom. Nej. Nu, eller aldrig. Nej. Bitch. Så er det aldrig. Kom, vi tager Dragon, guys. Jeg farmer mega godt, mand. Vi tager Nocturne, guys. Vi tager Dragon G. Jeg solgte lige en ward. Jeg føler mig så pro. Eller jeg føler mig som en gangster. Vi går væk, G. Oh shit. Han poppede ghost, jeg poppede ghost. Du kunne også bare poppe alt, men whatever. Fuck, hvad sker der? Nu vil jeg altså være lidt med lidt... der er en... Andreas, hvis du har... Jeg har min æg, bare roligt. Nå. Kom, vi... Blue til mig. Blue nej. Ja. Nej! Aaaaaah, ikke med Vision! Vision, man. De tager dragen. Har de taget, eller tager? De tager den nu. De tager den nu. Gå. Ej, jeg kan ikke lide det her. Jeg hader, når man ser det der overlove. Holdet han ikke lige. Jeg får alt med min AOE, det er helt sindssygt. Hallo, så i meditate. Jeg døde ikke, jeg stod bare meditatet. Peter, det er også det, det er derfor, jeg siger her, at AP... Det er altså også bare virkelig meget. Han brugte sit Q, ikke, og lige bag ved mig, så den ikke ramte mig. Hvad sker der for det? Jeg ved det ikke. Nu vil jeg Shrelias. Godt være, jeg kører AP, men jeg vil stadigvæk have min Shrelias. New transition. Guys, jeg har... Fik vi dem alle fem der? Nej, fire, vi fik fire. Nej, jeg fire af dem. Var der nogen af os, der døde? Bandage toss lige nu. Var der nogen af os, der døde egentlig? Nej, der var ingen af os, der døde. Nej. Ingen af os. Ja, Peter var lige ved at dø. Efter mig, og jeg var lige ved at dø. Jeg nåede at heal ham og bruge alt, og så var hans mate til at klare resten. Ja, det var fandme. Det var Peter der. Peter, det her, det er virkelig ikke et godt build, men på en eller anden måde er jeg dominatet. Jeg tog også Garn ult, og Mals ult, og Ignite. Jeg tog ikke. Hallo, jeg har også Shurelia, så var vi bare dobbelt Shurelia. Optager du også den her? Dobbelt Shurelia er altid godt. Nå, Mads. Hvad? Optager du også den her? Ja! Smoop. I ved godt, at hvis man kommer op på... Jeg har sagt det 1000 gange. Hvis man kommer op på 1k... Hvis man kommer op på 1k af Ability Power som Amumu, ikke? Så skader ens W 10% af ens liv i sekundet. Så ved jeg godt, at det vil aldrig lykkes for en. Jo, man skal klar over, at folk også bare kan bygge magic, hvis jeg ja, gør. Hvis du kører fuld AP, men så har du ingen skid have noget andet. Må jeg få noget mana? Never. Ses nok, Jøn. Oliver.
med noget mana. Tak. Sådan, drenge. Så har jeg rammet dem. Og så prøver jeg også lige. Så lige vil løbe hurtigt der, var. Nej, tilbage. Jeg har rammet dem, drenge. Det er GG det her. Jeg callede det. Det er så gældig, at min bandage-chick kan ramme. Det skal jeg egentlig, for vi har noget Mumu, som ikke er med i nogen teamfights, fordi han er top. Det er derfor, det ikke er godt. Jamen, jeg... Ja, man kører af på Mumu, så går man midt. Mm. Jamen, hvad skal jeg gøre? Ellers så pusher han jo top. Hvorfor har du egentlig også teleport? Ja, men det er jo det, jeg snakker om med, at du skal gå midt til at starte. Hvorfor har du egentlig teleport? Sådan klart, du aldrig får nogen kills. Ignite er med til at få kills. Jeg er på vej. Hallo, hvorfor går du så tilbage? Han slipper ikke væk ham her. Tager du bare kendt sådan der. Hvad er der? Det er altså ikke specielt utroligt, det der. Hvad? Nej, men... Du skal høre Jonas, han er ved at hyle, fordi han synes, det er så sjejt. Det er bare ikke en skid. Nej, det var ikke det. Jo, det var. Nej, det var mod midt. Hvad laver du, Peter? Det var Peter, der skadede halvdelen af Maltars HP med en ku. Det var det, jeg grinede af. Nej, det var det så ikke. Jo. Ej, nå. Det var det så ikke. Det var det så ikke. Det var det så ikke. Jeg recaller lige. Jeg var totalt meget attack speed, drenge. I'm 60 and I know it. Det er lidt sjovt, det her. Abaddon's bliver min endgame, right? Hvorfor er det, at alle, når man kører AP til en eller anden mærkelig ny, så starter man med en hektik? Hvad er det? Jeg vil have hvad nu det hedder, Det er egentlig et meget dårligt billede, det der, nu når jeg tænker over det. Du skal bare rappe med det samme som det. Så køber en Rabadon. Hvis du køber en Rabadon, så efter, så bliver du pisse squishy. Bliver slæn. Det er derfor, man gør det først, fordi så kan man køre noget til tanky-agtigt bagefter. Wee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 
det jeg grinede af. Nå, okay, jamen, okay, jeg har mistet lidt liv. Lad være med at give mig. Nej, for helvede. Oh my god, Oliver. Kan jeg ikke lige sætte en ward? Kan jeg ikke lige sætte en ward? Oliver, sæt lige en ward. Nej, hold nu munden, Jonas. Men så kan jeg teleporte til den. Åh, du kan også bare gå hernede. Der er ikke nogen teamfight i gang. Sådan der, Jonas, så sætter jeg en ward. Ja, kom så, teleporte til den. Nå, hvorfor gjorde du ikke det? Jeg nåede det ikke, jeg nåede det ikke. Så er lige, hvor meget jeg skadede ham der. Ja, jeg får ham. Peter, lad nu være. Peter, lad nu være. Peter, hvor Peter fik ikke engang nu. Åh, lad os! Real. Legendary. Nå, jo legendary. Han har drenget helt mig lige. Wee! Movement speed! Movement speed! Wow, hvor mange har lige Shirelias? Jeg tror, du har. Ej, hjælp mig lige, hjælp mig lige. Jeg shielder dig ved at shield mig oven på dig. Nå, okay, vi skal afsted. No! Why? You guys were trolling! Toller... Victory! Det kan altså ikke være bedst, det der. Vi vandt AP nummer 2, godt. Hvad sker der for, at jeg næsten har fået lige så mange APG. Jonas? Seriøst, APG. Det er sjovt, jeg får ingen credit. Hammer. Det er en noob, Mads. Hvordan fuck fik du så mange kills? Med altså, APG? Det var mig, der carried, ja, men det så i stedet, ikke? Nå ja. Ja, du fik alle fucking kills.